Så har jeg åbnet en lakrids mere. Det er ikke sådan en, der er stærk, ikke? Det er sådan en normalt. Der er ikke mening nu, men lad os bare gøre det. Jeg har ikke rigtig nogen penge her i juli. Så det er lidt slik på den der gavepakke, jeg har tænkt mig måske bruge. Eller måske ikke, det ved jeg ikke, men nu æder jeg noget af det der. Jeg har ikke købt den her til mig selv, jo. Jeg har købt den, fordi jeg bygget den på video. Den koster 270 kroner. Det er ikke så meget, men jeg har ikke bare sådan 300, jeg lige kan bruge. Så jeg synes, jeg skal beholde den selv og så lave 6 videoer med det. Jeg vil rode med den her flight radar. Det gør jeg på engelsk. Kameraet kører også nu her. Det kører det, jeg lige lukker. Så sparer man en lille smule strøm. Yes, man kan ikke komme godt igennem god lørdag aften og komme godt igennem lørdag nat.